nærmeste, der var til at dække de to op om Horsens indkastet. Det kan ikke have været meningen. Nymand breder det ud igen. Der er stadig overtalt derude i venstre siden. Lump knaldhårdt. Det er faktisk med at være en aflevering til Unge Kær. God aflevering. Hansson støder i mål. Og AC Horsens er i front i Esbjerg. Allerede nedrykket. Esbjerg er dukket, inden der er spillet et kvarter af Horsens anføreren, som scorer for anden kamp i træk. Opspil. Ja, hvem stod for det, Stig? Ja, det gjorde jeg bekær med den sidste aflevering, men det starter jo lidt før det. Men det er den fremragende stikning, han laver her, hvor man nærmest siger, at det er en ren kigge væk finde, han laver i situationen. Men læg mærke til den her. Det er altså med fuld knald på for Lump. Og så får han den vippet med her på fornem vis, og godt spillet, godt set, ind imellem to Esbjerg-spillere, og så... Men så gør det godt igen, Kær. Skal vi se, om der er flere magiske ting i hans støvler. Ah, det er en frække aflevering, han får lagt der til Haldur Hansson. Så bliver det 3-0 til AC Horsens, og igen må man bare sige, at pilen den peger hen mod unge Jeppe Kær. For han var altså med kreatør af den her. Ja, det gør den. Jeg vil sige, den peger endnu mere på Pisinger, som da bolden glider under foden. Elendigt forsvarsspil. Gode ting af Jeppe Kær igen. Han har fået endnu mere selvtillid. Det må selvfølgelig aldrig nogensinde nå frem til Hartlo Hansen, den her. 3-0 til AC Horsens. Det er som om, at de lige skulle bruge 10 minutter kvarter på. Når der er noget kommunikation fra keeperen. God bold. Nikolaj Brock Madsen afventer lige. Lægger den så videre her. Det går prip. Det er godt indlæg. Og det er godt forsøg, at den går ind. Møder den. Afleveringen perfekt. Og så får de altså udlignet Hansson, som bringer jubel frem hos ikke så mange tilskuere, men hos Bo Henriksen. Ej, det er en flot scoring. Det er det. Det er flot spillet op i... Og flot hele ene også. Ja, om hele vejen rundt. Altså flot spillet op i højre siden af Horsens. Og så tålmodigt, da de når op omkring feltet. Brock Madsen ligger den ud, så han kan komme ind i feltet i en gunstig position. Og så er det altså et fint hovedstød af kaptajnen her. Vi ser ikke hele opspil, men Brock Madsen ligger den til rette for Prip. Han indgår i rigtig meget af det offensive også, fordi han har sin fysik også til at flække bolde videre. Nogen kære. Det er godt spillet bagud her, og så er det 2-1. Fortsat op, og så er der dobbelt målscorer. Hansson, som udnytter oplægget fra banens yngste mand her. Og så bliver der virkelig vendt op og ned på tingene. Okosun var med i det, og det hele taget, så må vi sige, at de er kommet fremragende ud til anden halvleg AC Horsens. Jeg synes også, det ser passivt for, ud fra Brøndby side. Man må bare sige, det er et fremragende oplæg af den unge komet på venstre kanten. Masser af plads til Arthur Hansen i det her mellemrum foran. Han får forlænget Okosun, og herover ligger Hallo Hansen. Det er Horsens drømmestart for hjemmeholdet. 6 minutter spillet. Og så har vi altså en fodboldkamp i Horsen. Ja, det her det er så godt for den her fodboldkamp med en tidlig scoring. Hvorfor er det den der? Lump indlæg, og der er god mulighed der inden til Horsens. Det er Hallo Hansson, hvor man kan høre brølet nede fra Horsensbækken, og at de får den her start er så vigtig for dem, Bo Henriksen og kompagni i vild jubel. Og det er første gang, de er op omkring Brøndbyfeltet, og så finder de åbningen fri i Hansson til 1-0. Super eksekveret af Horsens, det må man også bare sige. Kvalitet i indlæg og afslutning giver mål. Først og fremmest udsparket, som jo ikke rigtig... Det blev ikke... ...mand inden for en svæbe. Det er ikke sjovt at være målmand lige der. Det er godt ting af mig i hvert fald. Dumt, der tager hjørnesparket. Det ligger godt. Det er lige før den går ind, ligesom den gjorde for en uge siden. Og der bliver den pakket ind. 1-0 til AC Horsens. Og det er altså ham, der er kommet tilbage efter karantæne. Haldur Hansson, der er for sidste brud på. Der er det sidste angreb, måske få en afslutning. Nu har de stadig til gode. Så skal den komme der, Bjarke Jakobsen. Det er med at lægge den af. Godt spille. Ja, der er fire mand i feltet. Rune Fransen ind med den, og så en afslutning. Oh, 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 oh.
også meget offensivt. Her har de en god omstillingsmulighed, Oliver Trost. Kasper Junker til højre for sig, han driver selv bolden frem. Jonas Boring kan godt lide at komme med, en af de offensive. Fint vippet over mod Kasper Junker, der får den i en god position. Får den vippet et par gange rundt om sig selv over for højre. Tilbage til Hartlur Hansen! Og Færing giver Horsens føring i Aarhus. Der er ikke spillet 4 minutter, inden de har fundet føring her. Og de som regel tager point, og også meget ofte en sejr. Ja, og sat op på en måde, som vi talte om det for lidt siden, at Horsens har flere pasninger i holdet end for få års sæsoner siden. Meget roligt her, udnytter deres gode boldspillere. AGF selvfølgelig utilfreds med en opdækning så tidligt, der er kendt som en. Prøv at se her. Lumpf fixerer lidt ved at gå i et overlap. Så vi ikke kommer til at stå dernede i eget felt. Tak. Og det er Horsens, der skifter ud. Hartlur Hansen er kommet ind her til anden halvleg. Det er en ny mand, der starter angrebet. Hansen her med første afslutning! Han er netop kommet på banen, og så bringer han Horsens tilbage i opgøret. Hartlur Hansen skulle bruge 19 sekunder på at vise, han er effektiv foran mål. Sikke en indskiftning fra Bo Henriksen. Vi skulle bruge en enkelt, sagde han. Den kom hurtigt. Vi skal ud og satse, siger Bo Henriksen. Og de vender op i banen, efter de giver bolden op, og så kører de ellers bare på dernede af, og det bliver faktisk et rigtig fint angreb og en super afslutning. Uden for Bajsas rækkevidde. Det man jo altid skal, for alt i verden skal undgå, det er jo at spille dårligt og tabe. Altså, hvis man spiller dårligt og vinder, så går det nok. Sikke han laver det her, Mathias Nielsen, det havde vi ikke forventet. Se for ham. Og så afslutningen for Hansen, den bliver rettet. 3-1 til AC Horsens, på Henriksen tager sin lag. Horsens med 6 mand i feltet og lige på grænsen til 7. Nedfaldet. Han tager en afslutning. Og kasse! Og det ligner udvaret et drop fra inden. Det er Jesper Rasmussen, der er scoret. Som også har en forfærdelig fjerdeplads. Første sæson i 18 år uden medaljer, der skal vaskes af. Ja, og så har vi det FC Midtjylland-hold, der har oprustet i forvejen en rigtig god skrup. Det er godt spillet. Hartlur Hansen, til ham, og der er scoret af gæsterne fra AC Horsens. Stefan Andersen når simpelthen ikke at reagere derinde. Det er en fantastisk detalje, de to imellem her. Det her relationsspil, god fornemmelse af Kvist, der bare lægger den til rette for Hartlur Hansen. Og dagens første sprint er Bo Henriksen, og det her er en overraskende udvikling. Måske ikke så meget, hvis vi kigger på kampen de første 59 minutter, men hvis vi havde sagt det herinde. Nej, det er selvfølgelig, det bliver jo til passivt forsvarsspil af FC København, men... Jesse Hyllegård. Mulighed. Ej, det er jo vanvittigt, det ryk, han tager. Det er over 30-40 meter, mand. Han vinder 10 meter på de 30-40 meter. Ah, dejligt spillet ud til Hallo Hansson. En aflevering ind, og så skal der stå 2-2, og det gør der også. Simon. En af klubbens egne talenter. Meget, meget, meget skuffet. Det er stærkt lavet af Hartlur Hansen, der fuldstændig sætter netop Brink af. Austin går ham i møde. Det er godt mange kræfter. Det er ingen træningskab, men nej. Det er ikke på samme vilkår som de øvrige. Det her er en god aflevering ud mod venstre, hvor Lump er med. Det er udfordret på Paulinho. Han er en super dygtig spiller. Grib. Det er altså Superligaen. Et godt Horsens-spil hele vejen over til Lump. Få den på tværs. Lige før, at det... For situationerne. Horsens gør, hvad der passer om lige i øjeblikket. De spiller en god kamp. Så Fischer får... Det hænger ind, han skal ind, i stedet for manden, der lige var på bolden der. Pep Biel, ikke noget frispark. Masovic, Hansson. God situation for Horsens. Orienterer sig det her, Hansson på bolds! Kæmpe mulighed til Arjo Simon Okosun. Der er også godt kommet imellem med Johnny Thompson. Ja, det var da noget af en blokering, den 38-årige fik på.
Hansson tilbyder sig og kommer her. Udmærket Horsens spil. Godt af Hansson over til Lump. Lump videre her til Nimmet. Zonen rundt om Convoy. Indlæg ind for hvor den lige nok bliver stanget væk af Marksen, der kommer i vejen for det hele lige nu. Ja, det er 10. gang, vi skal være glade for, at han stanger noget væk. Nu kan Prip. Godt spil. Også godt lukket ned her. Hansen har fart i stængerne. Romado tager den. Målscorer Hanlo Hansson over venstre siden. Venter på temperament, der sidder inde i hans hoved. Ej, der er godt med, balkanblod, men det skal der også være hos en keeper, synes jeg. Det er fint nok. Her kan de blive gode, Horsens. Afslutningen, Mikke Kvist. Spillet op derfra, der er ingen tvivl om. I dag, især i anden halvleg, har han befundet sig helt fantastisk. Han får bolden tit og kan holde på den og vise sin, store... Og så bliver det Horsens debut til Nicolaj Brock Madsen. Han har fået besked på at rejse sig. Hartler Hansson. Godt spillet. Ja, ja. Der er fire mand i feltet. Rune Fransen ind med den. Og så en afslutning! Oh, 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 sendt i mål! Flyttet der, Hosko Henriksen, og det er... Igen, bare ind. Dejlig aggressiv. Den med Sønderøske, der virkelig forser for at få en scoring her inden pausen. Man får en chance til. Og det er nok til at tippe en fodboldkamp. Ja, det er Hartler Hansson, der tipper den med, og der er det Michael Lump, der igen kommer ned ad venstre siden. Radosevic har taklet ham. Så er det en stor fejl. Ebbe Tversgaard, der ikke får ordentlig power i den aflevering. Hansson! Ja, han skulle have taget sig. Når vinder, så går det nok. Sikke ting, han laver det her, Mathias Nielsen. Det havde vi ikke forventet. Se for ham. Og så afslutningen for Hansson, den bliver rettet. Hey! 3-1 til AC Horsens. Skytte, det går ikke noget frispark ifølge Kristoffersen. Fremragende lavet af Hartlund Hansson. Ja, og Kora er altså nede nu. Og der er Hansen til 7. Nedfaldet. Hansson er afslutning. Og kasse! Og det ligner udvaret et drop derinde. Mener han har nogle af de samme kompetencer som netop Jorunen, så hvis det er rigtigt, så ser det jo godt ud. Hansson opsamler her, napper den fra Bartolaj. Til i Nordsjælland, altså det er absolut, at det er en anden form for presspil. Meget mere aggressivt, mange flere højintense løb, hvor han har haft en meget mere fri rolle og en mere neutral rolle. Ja, det er smart. Godt spillet af Horsens. Okosun. En helt anden måde, ikke? Det er en god situation for AC Horsens. Der er bud efter Kjartan Finn Bogason. Kassane hætter væk. Hallo Hansson hætter den ind! Det er en ganske... Så en klog fodboldspiller, Jonas Thorsen, god vinding. Hallo Hansson har set Lasse Kryger, der bliver så videre godt! Og det er et eminent. Ja, de giver lidt for Horsens-spillerne at få den ud af farzonen her, og det er Jung, der til gengæld. Okosun rykker ind i boksen. Det gør Hartlo Hansson også. Der kommer bolden, Okosun! Han får meget plads, Hartlo Hansson. Igen, ja, meget hurtigt, jeg føler, de kommer med til gengæld her. Det er Hansson, der finder den anden vej, og det er Finn Bogason, som kommer igennem Finn Bogason, og det bliver en for spidsvinkel, for svært krydtebud.
vores kontraktudløb til sommer et fantastisk sted at vise sig frem, hvis han kunne på spilletid. Horsens agerer i... Fordi det kræver selvfølgelig af et Horsens hold, der skal forsere tingene og lave lidt om på, som vi har været inde på gameplanen. Søger hen til bolden. Der får han muligheden, Hartmut Hansson. Droppasning og afslutning, og det er tæt på et kvist. Bringer hjemmeholdet foran. Åbning over Hartmut Hansson. Og flyver afsted. Bæk udenom. Og indlæg flat. Det er glimrende indlæg. Jeg synes, han har gjort det godt. Hold da fast. Ja, han kommer også. Vi ved, han er hurtig på fødderne. Han er noteret for næst hurtigste sprint i Superligaen i indeværende sæson. Her kommer Bjerregaard, en anden hurtig spiller.